gør ikke, så jeg kommer op igen her. Vi har det der åbent. Ikke den på hjælp. Og hej. Det lækker slet ikke med mig. Dygtig, så jeg kan se lige nu, at jeg lige skal ordne noget. Jeg lige får stoppe skærmdelingen. Jeg lige stoppet. Sådan. Det lækker slet ikke med mig. Okay, hej sådan, og i dag, hvad sker der? Ja, okay. Jeg fjernede den slet ikke. Kan du godt se, hvad der er sket? Og kig ned. Det der skal i hvert fald kigge på vores nye YouTube, ikke? Ja, så kan jeg på hendes YouTube. Pauline, eller nu. Skal vi sige, så vi to YouTuber herinde på? Det er du altid. Hey Madsen, og det er det, jeg hedder. Okay, og så står der, at man ikke må rense. Det er det gode ved det, så ja. Og vi skal simpelthen meget se, det har vi fået. Det har vi fået. Og nu fik jeg lavet vores ting, så ja. Du er så fræk, at jeg er altså lidt. Okay. Hvad er det, du laver lige nu? Nå ja. Hvad? Kan jeg ikke? Nu? Okay der. Undskyld. Min fejl. Ja. Jeg er i gang med at lave det dernede. Jeg prøver det. Hvad er det? Nå ja. Hør mig. Altså, jeg mener sådan på skærmen. Ja. Er det? Kan jeg også tro, du gør. Ja. Ja, han har ikke kanin. Ja. Yes. Måske kan vi spørge nogen, der laver en film eller noget. Og på et tidspunkt skal vi nok lave en film eller noget. Jeg har ikke skal jeg fangelege? Glem det. Det ved jeg, for jeg heller ikke gider at lege fangelege. Vi hørte det. Han er dårligt at flyve. Men det er godt. Hvor nu her? Hvad gør du? Flytter. Nå, er det ikke? Du ser, eller hvad er det, du? Eller skal det ikke være sådan en donator? Hvor skal der være? Kan du ikke donate til mig? Ej, men det er sådan der. Bare tænk på, hvad er det, du ser? Nej, hvad ser du? Nej, du ser det, jeg kan bare høre et eller andet. Er det mig? Kan du selv, hvis det hører mig? Nej, det var smukt.
Ja, du kan høre mig. Yes. Det er nogle pladser, man ikke kan få en unik. Vil du også have på det? Kan vi bare sådan... Om det er man der til os. Ja, jeg har fået en måde at donate til os. Har du donate ham, baby? Okay. Hvad laver du lige nu? Min museplade er så lille. En ting. Men det er du god til. En galing. Og det er det bedste, du havde. Nej. Er det bedste, du havde? Nej. Okay. Du kan bare se, hvad jeg laver. Du kan se, at det slet ikke lækker, ikke? Like. Okay, lidt for gør det måske. Men hvor er alle? Ja, det er det dumme ved det faktisk. Sådan der lys. Lys, kære lys. Du er altid en galing. Men jeg har godt, kommer du på det? Jeg er en stram ved siden af mig. Ja. Nu. Klar. Ja, når du kommer hen til mit plot. På mit plot. Er plotten så lille? Ja. Du er god, må man sige. Okay, til med dig der. What the fuck? Undskyld. Hvordan flyver du så længe, mand? Nå, hvad skal... Og hvad skal vi lave herinde? Jamen, hvad synes I, vi skal lave? Så... Smid i disk-like, eller... Ja. Eller... I kan bestemme, at vi skal lave det, der gjorde jeg ikke. Jo, jeg nåede at tage dem, inden det skete noget andet. Det kunne altid være, det kom væk, jo. Okay, værsgo. Jeg tager lige nogle ting på mig. Ja, værsgo. Det var alt. What the fuck? Det her, det er mærkeligt. Men jeg kan i mindst lige fordoble armoret. Okay. Ja. Jeg skal tjekke. Ja, du fik det. Får du det? Fik du det? What? Det var da, what? Giv mig lige noget. Jeg har fortjent det. Giv mig det. Hip, kom så, giv det. Giv det. Hip, hip. Og I kan bestemme, at vi skal bygge på mit plot, så
Bare skriv i chatten med. Ups, det har jeg skrevet i et eller andet tidspunkt. Det var det første, jeg faktisk skrev. Okay, Lytra. Ups, Øllig. Jeg har glemt, hvordan man skriver det. Hvordan skriver man det nu? Det virker jo ikke. ELYTR. Nå. Det virker stadigvæk ikke. ELYTERA. Ja, jeg ved ikke. Jeg er ikke god til det. Sådan der. Og nu er der slået fra på igen. Sådan der. Måske skal jeg ølletræ på. Øj, de er fede, mand. What the f... Man kan bare flyve normalt. Shit, mand. De er fede. Kan man ikke... Wow. Hvad skal vi bygge? Ja, må du gerne. Ups. Nu har du ikke ølletræ mere på. Okay, jeg skal faktisk lige se, hvordan det gør det. Okay, ølletræ skal slå til. Hvor lang tid har vi egentlig været i gang? Jeg tror også kun vi har. Og I kan selv bestemme, hvordan det skal være det, så bare skriv det i chatten, eller ja. Ja, du kan. Nej. Nå, skal vi se den der video der, vi var med? Du har kun bygget, mens jeg er online nu. Au. Skal jeg gøre dig til ejer? Godt nok. Allé, mig, jeg lader mig med. Jeg skal være derude i lager. Skal vi ikke lave et slot? Hvad? Så er jeg prinsesse. Ja. Jeg skal have det på. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige have noget at spise, eller ja. Jeg kommer bare lige om lidt, okay? Det her cutter vi ud. Nej, faktisk skal jeg ikke noget. Jeg skal ikke noget alligevel. Ti stille. Ti stille, sagde jeg. Det er ja. Der står climate, så smider man alle tingene væk. Og der er faktisk noget med, at man kan, jeg har hørt noget med, at man kan faktisk tage bruge den her. Tror jeg faktisk, man kan hvad? I stille.
Og hvad skal man nu skrive for at sætte blocks hen? Hvad er det? Det der. Nej, det er murene der. Ja. Stone. Sådan der. Altså, jeg har sådan tænkt mig, at slottet det bliver sådan hele plottet. Undtagen, det bliver sådan her til. Ja, det er det, du skal. Skal vi koncentrere os om. Okay, dertil. Hele vejen. Sådan der, og Setstone. Det er blevet for skævt. Nå. Hvad? Okay, så er jeg prinsessen. Jeg er prinsessen. Okay, så er jeg din hustru. Eller kan det bare. Hvor høj skal den være? Okay. Nu er det i hvert fald højere end mig. Er jeg tilfreds nu? No. Det mener du ikke? Okay, den der. Det var du så ikke. Tag den. Ja, tag den. Hvad det er ikke? Nu fucker du op. Ej, alt skal ikke. Hvad? Men ja. Og vi laver også channels og alt det der, kan det godt være. Ja. Yeah. Ja, det er også det, du ikke skal. Hjælp med at bygge slottet. Jeg tror, i dag der bygger vi slottet færdigt, som modellen og det. Og det var det ved den næste episode. Tig til. Det er godt. Det er godt. Man kan høre, så kan han også høre efter det her. Så. Ja. Hvad det? Kigger. Vi kigger. Wow, det er lækker ved dig, må man sige. Det er faktisk et flot skjold, du har lavet, tak. Det skal jeg lige have i en anden hånd, sådan der. Nu har vi skjold og et våben. Hvad for noget? Mhm. Hvad siger du? Det er bare ikke, hvor du skal lande henne. Lige render rundt og det der. Fra den der til den der kan det godt være stone. Okay, fra den der.
Er du sikker på, at du vil det? Hvorfor følger du den her ud? Det må man sige. Jeg kan bare se en sol, seriøst. Jeg er på stream. Ej, det er så grimt. Okay, nu gør vi sådan her. Sådan der. Sådan der og sådan der. Og sådan bliver det bare. Hvis I ikke kan lide det, så må det bare være sådan. Nej. Nej. Det er godt. Så skal vi sådan der. Og hele hen til. Godt, det virkede. Ja. Det har jeg ikke gjort. Ja, man skal glemme på den gammeldags måde. Den dumme måde, mere sagt. Man kan ikke droppe dem på den måde. Værsgo her. Det er der, man skal droppe dem sådan, ikke? Okay. Helt. Okay. Den der. Så den der, og så siger vi, sæt stavn. Håber ikke, den følger endelig. Hvad gør den? You don't mean no. Den knækker. Nej. Nej, mor. Ja. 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 En hvad? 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 Nej, gider jeg ikke. Okay, lige om lidt så. Lad mig lige sætte stenene færdige. Og blive færdig overhovedet. Sådan der, så. Den her kunne være en højere. Virkelig. Vil du have det der på live? Okay. Det ved jeg godt, du gør. Og det er det, der er meningen med det. Okay, ja. Og det passer. Ja, det gør det. Lev med det. Jo. Jo. Og I spørger sikkert, hvorfor vi hedder NK til NK Gamer. Det er fordi, vi er NK. Nej, for du kan ikke nå. Hvad? Skal jeg ved med, at du ikke slår dig selv? At du slår dig selv?
Du lader den lige ved siden af mig, gør du ikke? Du lander ikke ved siden af mig. Nope. Og undskyld, fordi min mor er forstyrret. Ja, hvad? Et sekund. Nej. Vi kan prøve at kigge. Nej, der er ingen. Yes, vi har det samme. Så kunne det der være dit slot, det kan være mit slot. Så har du travlt, må man sige, mand. Der står noget her. Ja. Lidt. Sådan der. Jeg kommer. Shit, hjælp. Hvor er du henne? Åh, det er fint. Vi lander op på den højeste. Okay, kan vi nu flytte tilbage? Husk, hvor dit slot er. Det er dit palæ, mere sagt. Sådan. Husk, det skal ikke fylde alt. Den skal være hertil. Ja, må jeg lige få at. Så du adder mig. Her må der ikke, her skal slottet stoppe, okay? Det går ikke godt. Hvorfor ikke? Jo. Ja, okay, jeg ved, kan man ikke fjerne med den her? Kan man fjerne med den her? Det passer. Nej, du kan ikke sætte blocks. Ups. Jeg har lige sat en blocks hen. Kom til at sætte dem her hen. Kan du lige gøre det igen? Hvordan gør man det? Med hånden. Har du tænkt mig, at jeg skal arbejde med hånden? Det gør jo mega ondt. Au. Nej. De her... Her. Jeg ikke. Må du bestemme. Jeg skal lige tjekke. Der er en seer. Ellers er der ingen. Ja. Ups. Ja. Det er jo ikke været så højt som den her. Så fjerner jeg lige dem her. Hvis jeg kunne. Jeg må da gerne. Hvordan fjerner man den helt? Hvordan kan man fjerne på engelsk? Hvad? Sæt. Må du gerne. Og chatten skal være min.
Ja. Ups. Mm. Sæt. Dirt. Sæt dirt. Sæt dirt. Sæt dirt. Sæt dirt. Sæt dirt. Sæt dirt. Football. Football. Sæt dirt. Sæt dirt. Hvordan er det nu, man sætter? Ja, det gør noget. Skal jeg måske... Nej. Nej. Hvordan sætter jeg blocks hele vejen? Skal vi se. Altså, med alt på samme tid. Det er godt. Men hvordan det? Hvordan gør jeg det? Det er godt. Jeg ved ikke, jeg har glemt, hvordan man gør med at sætte alle hen på samme tid. Så ja. På en række som på samme tid. Nå ja. Ups. Okay, dem og dem. Okay, dem og, nej. Dem og dem og dem. Okay. Okay, jeg skal vente. Hvordan ser det egentlig ud? Det kan jeg ikke se. Det tror jeg vil se, hvordan det ser ud. Så gør man sådan knust. Det er jo ikke. Okay, jeg tjekker lige. Jeps, okay, er du klar? Du skal jo blive der i. Det ser virkelig dumt ud. Hvordan må du blive derinde? Nej. Okay. Den der og... Den der og den der og... Sæt stone. Yes, det virkede. Okay, tak. Det virkede mere sådan... Hvad du er i. Hvad du er i. Du er dårlig. Ups. Okay, ja, hvad er det, du er dårlig? Jo, du er så... Jo. Der er så meget ønske, man kunne bare sådan kunne sætte blocks herover eller noget, ikke? Han på Paha. Han er AFK. Jeg ønsker, jeg kunne tage min skab. Ups.
Wow, det kan man godt det der. Hans blot har vi jo været på, nej, vi har ikke. Jo. Okay, jeg er klar. Klar. Klar til accept. Han er jo lige ved siden af. Tror jeg, han er. Der er et blot her. Han er herovre. Se. Hvorhen? Altså. Okay. Okay. Hvor mange er der endelig nu? Hvor mange er der, mon? Der er kun dig og mig. Og byggeren, altså. Passer. Så vi kan bare skrive bla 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 bla. Undtagspasser, han er inde, så. Så han, der er kun 3 inde. Ja, det gør vi lige om lidt, faktisk. Hvad er det? Og vi vil faktisk rigtig gerne i dag slutte ud med, at vi står sådan. Og jeg håber faktisk, at jeg rigtig gerne vil give et like, og et dislike. Fordi det var den første video, vi lavede, rent faktisk. Men det vil faktisk. Jeg håber, I vil give et like eller et dislike. Det gør ikke noget. Og nej, men det er da okay, at de giver mig. Okay, bare glem det. Han fortæller det, jeg er god til det. Han er. Og nu er Ella også på. Okay. Jeg finde pilene, skal jeg. Fandt dem. Og undskyld, fordi jeg lige skrev. Jeg skal nok prøve at lade være med at skrive. Så ja. Og jeg må rigtig gerne skrive, hvis jeg skal stoppe med at skrive med andre. Altså, hvis det nogle gange er kedeligt eller noget. Ja. Hvad hedder vores kanal? Nå ja, kan du ikke skrive det? Jeg vil da bare glemme det. Og ja. Kan hun egentlig godt se den, når vi optager lige nu? Altså på hende. Ups. En pige. Eller nemt. Og jeg har sagt, vi optager. Nej. Det er det ikke. Det her tager evigheder jo. Jeg ved godt, at jeg bare kan flyve. Nej, det er det.
I ser slet ikke, at vi propper pile ned i. Hvordan gør du det? Okay. Okay. Wow, du havde mange ting på dig. Okay, der er væk. Og så går vi ind. Vi dør slet op, faktisk. Jeg kunne lige sluk. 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 Au. Jeg prøver bare at slå mig nu. Kan man ikke trykke på krydset for at få alt væk? Men det kan man ikke. Jeg tror, hun ser det lige nu. Men hvis hun... Eller... Okay, ja okay. Så kan man nok bare gøre det, men hvis så vil du være virkelig sød og give et like, og ja. Jeg tænkte det samme og sige ja. Men i hvert fald så tager de mine ting fra mig igen. Nej, du skal ikke. Du har ikke betjent det, hører jeg. Okay, og så vil jeg faktisk gerne sige farvel om lidt. Ja, selvfølgelig. Jeg er slet ikke træt eller noget, som hvis I vil, så er klokken faktisk snart, den er faktisk snart, ja. Den er snart 11. Hvad laver du lige nu? Propper dine ting i. Ikke se noget, personer. Ikke se noget. Ikke? Ja. Men i hvert fald, så vil jeg faktisk gerne sige farvel om lidt, når han går ud af kusten. I kuglen, ja. Tak, jeg har jo glemt dig. Jeg har ødelagt min kiste, what the fuck? Okay, og vi siger farvel med den her. Ja, og jeg skal nemlig, jeg kommer nemlig, jeg skal lige sætte det der på igen. Set dirt, stone. Okay, så nu er mine vinger faktisk usynlige. Nej, det er det faktisk ikke. Det er heller ikke. Så okay, jeg kigger. Jeg kan ikke finde dig mere. Dernede. Og så jeg også kan se ham bagved. Også. Det er fordi man har usynlige venner, som I kan se, så har jeg usynlige vinger. Og når jeg prøver at flyve på se, så kommer der sådan noget ultrafly, står der så man skal bare op på noget eller noget. Kan man bare flyve? Og I kan se, når det... det kommer det af sig selv. Og når det der grønne er helt væk, så kan man ikke flyve mere. Så skal man vente. Eller bare give slip.
Jeg sniger. Jeg ser så min ved at gå ned ret meget, så den er allerede sådan 3 ned, snart 4. Gik jeg ned. Ja. Og vi skal faktisk lige om lidt spørge ham der, den der pissen, eller hvad han hedder. Ja, det ændrer ikke være en. Som I kan se, så ligger jeg bare ned og lidt. Og på et tidspunkt skal I nok få lov til at se os skin uden det her. Ja, det kan jeg se, du gør. Og det skin, jeg har, det kan I også finde, og det der, så ja. Og der står også, det er endda et ar bagved, når du lige tager hjelmen af. Der er faktisk et ar på hans hoved, se. Det er det, han starter med. Ja. Ja, som I kan se, så har jeg faktisk ingenting. Så jeg ser bare sådan her ud. Så ser jeg ud, så det er sådan. Så jeg har ikke en creeper bagved, det har han. Se, når han lige tager den af, når du lige tager vingerne af. Hvad? Han må gerne. Men prøv at tage den der flyve af. Vingerne af. Bum, så har han en creeper. Han laver lige party. Nå, men så skal vi til at sige farvel rent faktisk lige om lidt. Og nu skal vi sige farvel med et sværd i hånden og det. Kom herhen, men skal vi lige sige farvel med et spooky måde. Kan du gøre det sådan? Ej, sådan der. Ej. Så sætter vi lige den her foran. Ej. Med at smide æbler. Så man kan se, spiser han lige æbler og smider lige æbler og alt det der, det kan jeg faktisk godt lide gøre. Så skal vi sådan her. Ja, det er spooky, det er rigtigt. Her du får lidt. Ja, den er ret spooky, må man sige. Jeg gider ikke have de æbler. Nå. Ja, det er også gør. Og, der skal. Og nu siger jeg faktisk farvel hjem lidt, når han lige gider at lande igen. Gider du at lande igen, bede om. Okay, kom. Og så siger jeg farvel. Ja, okay. Farvel, når han lige har sat den hamburger. Okay. Er du klar? Sæt den arm ned og det. Gør sådan her, som jeg gør. Med tvær hånden. Og nu siger vi simpelthen bare farvel.